Hej YouTube, Nina0022 her, og i dag så skal jeg vise del 2 af mit fyrværkeri. Ja, kan I se, der ligger det hele hernede, I kan ikke se. Kan I se min mus? Eller min moskontor, fordi jeg har det lukket af min egen. Så start med kan jeg lige vise jer sådan en batteri her. Det er fra Harald Nyborg. 25 skud. Det er fyldt med et sortiment. Jeg har to af dem her, og så har jeg et andet. Jeg kan lige vise jer det andet. Det er det med 25 skud, og så står der på smukke haler, der eksploderer i smukke farver med blink og brag. 25 skuds batteri. Den har jeg, som sagt, to af her. Og så har jeg et 45 skuds batteri. Det er lidt større, og der står det samme. Smukke haler, der eksploderer i smukke farver med blink og brag. Så er et batteri der, sådan gut der. Ja. Så har jeg også købt noget mere, og så har jeg købt et luftbombesortiment med forskellige raketter. Og så kan jeg til starten, så kan jeg vise, jeg tror det er ligesom en tommer, 1,5 tommer kugleraket. I kan lige samle den med min hånd. Den er ikke særlig stor. Det er den mindste. Hvor mange gram nem vægt er der i den? Der er 27,8 gram. Det er stadig fint nok. Og alt er købt så det fra Harald Nyborg. Så har jeg hvis I ikke har set min anden kurs, så kan I gå ind og se min del 1. Jeg har Sirius og noget junior. Så har jeg det er en 2-tommers kugleraket her. Lidt større. Man gram nem vægt er der i den. Nu må jeg lige se. 36,5 gram nem vægt er der i den. Der er 3 forskellige størrelser som sortiment her. Og det er nogle gode raketter. Her der er på. Så har jeg en. Hvad er det? Nej, jeg tror det der før var 1,5 tommer, så var det 1 tommer. Det er små. Og det tror jeg er en 2-tommer. Den er rimelig stor faktisk. Vi kan samle med min hånd. Den er rimelig stor. Jeg glæder mig til at fyre af. Så skal jeg lige se, hvor meget nemvægt der er i den. Hvor meget nemvægt er der i den? Der er 68 gram. Det er meget. 68 gram i en raket. Det er nu ikke helt dårligt, tænker jeg. Ja, så skal vi komme på plads igen. Det er lige. Og der er 10 raketter. Der er 4 store. 2 lidt mindre. Og så er der 4 små raketter. Så har jeg købt. Så fordi jeg har købt for over 300 kroner i Harald Nyborg, så har jeg fået et sortiment med her. Jeg kan lige starte med at vise jer. Der var sådan nogle glimtlys her i. Sådan nogle her. Kan jeg vise jer dem? Glimtcontainer. Gammel lort. Det er sådan noget, man bare overhovedet ikke foretrækker som værdi. Men jeg er bedre end ingen, for det gratis. 2 pakker røgskyer. Så er der sådan her. Jeg ved ikke rigtig hvad det er. Det er sådan nogle mærkelige ting eller ikke. Jeg tror det er sådan noget der minder lidt om et tracking board. Blindfilms-agtigt. Og så er det. Så er der nogle glimtlys her også. Mange stykker er der. 5 stykker.
Cracking balls. Og den anden. 2 pakker Cracking balls. Hvad er der mere? Små faldskærmsraketter. Meget nemt vægt, der er sådan noget egentlig. 5,7 gram. Og der er noget her, jeg ikke rigtig ved, hvad er for noget. Det er sådan nogle her, sådan nogle raketter her. Og det er... Jeg ved ikke, jeg har på fornemmelse af sådan noget lidt hyle. Flyver op med hyle, så springer der et eller andet ud. Op i luften. Jeg tror ikke, det siger bang. Og sådan en lille junior-raket til. Det er den fra til Hansen. Ja, så er der... Det er lidt stærkere. Så er der... Så er der 6 og sådan nogle hyl her. Ørkenskrig. Jeg tror også det er normalt, men de vejer ikke så meget, så jeg tror ikke de hylder så meget. 2 pakker knaldperler. For den mange, tror jeg. De skal til at betale, for der er en del raketter i, synes jeg. Ja, det kan jeg ikke til. Så har jeg købt en Taumix hyldsortiment her med 100 små hyl. Og jeg tror der er... Jeg ved ikke hvor mange der er af de andre. Der er i hvert fald 100 små superhyl ud af de. Og det er et OK sortiment her. Og så lige det sidste, jeg fik købt derovre, det er i hvert fald kvalitet. Det ved jeg fra andre år. Det er sådan en Stevns Klint her. De er meget gode. Ja, de er gode. Nogle Stevns Klint. Der er 12 stykker kugleraketter. Det er meget nemt. Skal vi se, hvis jeg kan se det. Jeg gider ikke pakke den ud. Jo, nemlig 27,8 gram. Det er ikke så meget, men jeg har prøvet dem før, så jeg ved, de er gode. Yes, YouTube. Det var lige det, jeg fik købt her. Jeg skal over og have noget AFAK og noget fra til Hansen. Så I må komme ind og se mine andre videoer, når der kommer nogle flere. Hvad hedder det nu? Jeg skal lige chokse. I abonnerer heroppe. Så er spørgsmål hernede. Vi ses!